hun få en ny legekammerat. Det er dejligt. Hun går næsten heller helt galt. Ja, det kan han altså også. Han skal bare åbne den hele. Ja. Ja. Jamen nu flere gange de gør det, nu mere leger Det det. er jeg virkelig gerne. Ja. De skal jo lige kende hinandens grænser. Ja. Men jeg tror du godt, de kan kende hinanden, men de har jo... Han er helt halsen mund på den. Hold da op. Selvom der nogle gange går lang tid imellem, så tror jeg godt, de ved, hvem hinanden er, der Ja. de mødes. Det gør de. Ja, hva'? Det er jo noget af en tillidserklæring, at de bare kan få lov til at tage hinandens grupper. Jo. Jeg kan godt forstå, at de er glade med. Og nu var der også glad i går, ikke? Jo, det var hun. Og det er alligevel, selvom det ikke er så voldsomt meget, de legede i går, ikke? Så det giver bare noget helt andet.